Jeg hedder Cornelius, går på Ebjerg skole, og jeg laver en god kismask. Bare lige til orientering. Kan du så sige... Fuldstændig ikke. I et strøg. Herfra. Og så lige sådan en overgangssten. Ej, nu ligner det, hun har støvler på. Det gør jeg ikke. Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Yeah.